I alle sammen derude? Er I friske på at være med på en online sygcafé? Vi sætter i gang her lørdag eftermiddag, og det er ikke mange minutter siden, vi har fået de sidste kunder ud af butikken, så vi har rendt lidt hurtigt rundt, så hvis jeg har lidt røde kinder, så er det sådan lidt hektisk her til sidst. Men vi klør på og håber, at vi kan give jer en god eftermiddag her med lidt forskellig syindsigt. Vi har jo holdt online strikkecafé, og der fik vi tanken om også at lave en sygcafé. Vi savner jo alle de sygkurser, som vi holder ellers hver dag, har vi jo sygkurser. Den vil ikke have, at jeg ligger derned. Nå. Lige et øjeblik, der er lige en lille teknik. Så du kommer lige sådan. Teknikken på plads, og vil I lige give mig besked, om lyden er god, eller jeg skal tale højere eller lavere? Når vi har sagt tak, så får jeg ikke hold i nakken. Nej, ingen hold i nakken for at se det hele sideværs. Og vi vil gerne se, hvor folk kommer fra. Ja. Jeg vil gerne have, hvis I melder ind, hvor I sidder hen i landet, hvor I kommer fra. Det kunne være rigtig hyggeligt at se bynavnet trille hen over skærmen. 58 allerede. For allerede at vide, at der er 58 mennesker. Det er godt, vi sidder i hver vores stue, fordi ellers så havde vi politiet bankende på døren. Gerne lidt højere. Gerne lidt højere. Jeg prøver at tale lidt højere. Men i dag skal vi kigge lidt på, hvad der sker inden for syverdenen, ligesom vi har gjort, når vi har holdt strikkecafé. Så jeg vil gennemgå nogle af de ting, vi møder i det daglige, hvad der er aktuelt inden for symønster og for stof og materialer og symaskiner. Så de ting kommer i sådan en lind strøm, og kombineret med lidt syteknik, jeg lige viser jer. Fordi som jeg sagde, inden jeg lå ned, at vores sykurser er jo desværre aflyst nu. Vi har dagligt sykurser med forskellige temaer og med forskellige... Stadigvæk mere volume. Forskellige temaer for vores sykurser. Jeg prøver at tale højere til jer. Og jeg synes, vi skal prøve at gå i gang med at kigge på nogle af de modeller, som vi har gang i herinde. Skruer du op for lyden? Jeg prøver at se, om det virker. Jeg vil også lige præsentere jer, fordi her bag ved kameraerne har vi Lone med, som styrer kamerateknikken. Og Emma, min datter, hun sidder over ved computeren og tager imod alle jeres spørgsmål og beskeder undervejs. Så jeg er ikke helt alene, men vi har jo, I kan jo se, der er jeg. Ingen mennesker, der er tæt på hinanden herinde. Ja, Rask, Mølle, Rudestrand, Padborg, Frederikssund, Sjællands Odde, Bjerre. Ja, Rask, Mølle, Padborg, Bjerre, Frederikssund, bliver der sagt, så vi kan faktisk Esbjerg. Velkommen fra Esbjerg. Skanderborg. Herligt. Og egentlig Skanderborg. Hvor er det herligt, vi vil være med. Men lad os kigge på nogle af de ting, vi har syet. Jeg starter ud med, fordi nu kom der jo endelig sådan... En lidt grå dag og en lidt kold dag har vi haft her de sidste par dage. Så det er faktisk stadigvæk nødvendigt med en forårsjakke. Og det her er sådan et materiale, som er sådan lidt flisagtigt, men det ligner faktisk uld. Men det er kunststof, der er ikke noget uld i. Og der har jeg syet Onions jakke. Det er denne her, der hedder 1050. Det er en jakke, der er nem at sy og enkel. Jeg kan jo ikke lade være med at lave lidt ændringer, så jeg har tilføjet en stiklomme her ind i sidesømmen. Ups, ser lige om jeg kan få fat. Der er en stiklomme her ind i sidesømmen, og den er syet fast igennem, så der er kun én lommepose. Og så er den stukket fast igennem, fordi når stoffet er lidt tykt, kan det godt blive lidt buflet med alle de lommeposer. Den lomme har vi lavet en video på, hvordan man syr lommen på den måde her, hvor den er stukket fast. Så den kan I se inde på vores YouTube, hvordan man syr stiklommen her. Men en rigtig lækker forårsjakke. Og så er det altså et hit med tryklåse, og de må gerne være store. Og de er sølv, og de er guld, og de er sorte. Men altså gode gamle tryklåse.
er den lukket med. Så det var i den lune ende, sådan en hyggelig forårsjakke. Stoffet findes i forskellige klassiske toner, grå, lysgrå og mørkgrå, og en flot kaffebrun også. Og husk endelig, hvis I lige popper ind, lige og meld ind med, hvorhen I sidder i landet. Hellerup vil gerne have mere lyd. Hellerup vil gerne have mere lyd. Jeg skruer lige op en tand mere. Jeg prøver. Her har vi en meget enkel bluse. Helt enkel snit. Det er Onions 1028. Nej, det passer ikke. Den tror jeg ikke, jeg har frem. Nej, den hedder Onion 1048, og det er faktisk en lumberjakke med lynlås. Også igen et meget enkelt snit. Men det, I skal lægge mærke til her, det er simili-knapperne. Fordi der kan bare ikke komme for meget bling på vores knapper nu. Det er lidt, vi har lånt over på strikværken. Petit Nit startede med at sætte de her flotte knapper i hendes striktrøjer. Og det har altså vundet indpas i syningen også. Der, hvor vi ikke skal have ret mange knapper i gangen. Her er det en lille effekt på skulderen. Og knapperne, de er her, og det, vi kalder det lidt for Dubai-knapper. Altså, der er virkelig gang i glimmer og diamanter og flotte sten. Vi har en, vi snakker om. Den ligner faktisk Lady Dianas forlovelsesring. Kendes den? Men som her, op på skulderen med nogle flotte knapper, det løfter en bluse rigtig meget. Det her, det er faktisk en ulviskose-strik. Altså en strik med 15% uld i, så den har lige sådan lidt lun grif, uden at blive varm. Findes i mange farver. 145 skal med. Så er vi oppe på 145 deltagere. Herligt. Har I husket kaffen? Det er vigtigt, når I skal sidde og følge med her. Og det var lige 10.48, vi kom forbi. Det er jo sådan et af dem, jeg kalder for et grundmønster. Her er den med lynlås som lumberjakke, men fasongen med en lille skuldersøm, et ærme, der sidder godt, og så er der ingen forstyrrelser af nogen indsnit i den her, og alligevel kan den syes i både fast stof og strækstof. Et rigtig godt grundmønster til bluser og jakker. Den, jeg selv har på, er også et onion-mønster. Det er en heldragt i en lækker viskose, en vævet viskose, og den har en lille smule strækevne. Det er det her mønster, 6026 fra Onion, med sådan nogle lidt kimono-ærmer. Stadigvæk problemer med lyden. Stadigvæk problemer med lyden. Jeg prøver at tale endnu højere. Her har jeg valgt at sætte en elastikblonde rundt i kanten, i stedet for den faste kant, der er på mønstret. Og i taljen, der har jeg vores smuk elastik. Kan du fange den, Lone? Smuk elastik, den ligger lige over på. Smuk elastik er et bånd med elastiktråde. Du gik for langt, tror jeg. Du skal længere hen mod mig. I mellemtiden yes. Bliver der spurgt om, hvor meget stof der går til projektet. Hvor er min... Vi finder lige ud af, hvor meget det går. Jeg havde en sædel i nakken, men det var godt, den blev pillet af, ellers så det ikke været nemt for mig at se. Jeg har brugt 2,5 meter stof til denne her, og det er lidt mindre, end der står på mønstret, fordi der er brugt 1,5 meter elastikblonde til kanten. Sådan her ser smuk elastik ud. Det fås i forskellige bredder. Og der er det, man syr i kanalerne glat, og når man har syet imellem kanalerne, så trækker man i trådene. Er det noget, vi lige skal prøve at sy? Vil I lige se, hvordan man syr det her smuk elastik? Vi laver lige en prøve. Der er en lille smule latent tid. Bare så ved det. Ja. Jeg tror, vi prøver at skifte kamera. Okay. Så vi skal lige have folk til om et halvt minut og trykke F5. Okay. Vi får lige lidt tekniske opdateringer. Lone vil gerne lige prøve at skifte kamera. Jeg har fået at vide, at det er et mere slimline, så taber jeg lige et par kilo. Så om et lille halv minut, så skal I prøve at trykke på F5.
hvad, hvis man ikke sidder ved en computer, hvad gør man så? Opdaterer. Den der snegl op, ja. op i linjen, der er der sådan en pil, der kører rundt. Vi skifter lige et kamera for at få en bedre lyd.